bedste for mig? Det er et godt spørgsmål. Jamen, det er sgu det hele. Det er super hamrende sjovt. Vi har fart på, vi har skæg, vi passer på hinanden. Og så er det ligesom om, vi alle sammen er vinder. Vi spiller jo skift med hinanden konstant, så man aner jo aldrig, hvem man spiller sammen med, og hvem man er sjovt sammen. Og tit så står vi bare og skuer på kanten. Nej, det skal jeg jo ikke sige, vel? Det gør vi, når vi kommer på vejret. Så det betyder ikke noget, man har godt. Det bedste er, når Martin han taber, og det gør han næsten hver gang. Det er det bedste. At vi ikke tæller mål, men det har jeg gjort i dag. Og de hvide, de tabte 42 og 6. De fik 42, de fik 6. Det var en dejlig kamp. Det var en dejlig kamp. Ja, det var en rigtig dejlig kamp. Jamen, du elsker den her tabe. Ja, jeg elsker at tabe. Det gør jeg nok.